Tidligere Se og Hør-journalist Kent B. Rasmussen har udløst den største medieskandale i nyere tid. Nu er både Justitsministeriet og politiet gået ind i sagen, og journalister på TV2, Ekstrabladet og Aller er blevet sendt hjem eller fratrådt. Men hvilke perspektiver gemmer der sig egentlig bag den sidste uges overskrifter? Tirsdag aften rydder DR2 fladen og sætter fokus på Se og Hør-skandalen. Se med tirsdag kl. 20 på DR2.